Jeg kommer fra Køge i Region Sjælland. Når jeg har hørt Jeppe, og når jeg har hørt Anne, som er vores regionsråds medlemmer, fortæller om de udfordringer, der er, både med vores sundhedsvæsen, men også med vores trafikforhold og noget med råstoffer og så videre. Alt det der finder vi rigtig gode løsninger på. Vi kan ikke bruge de løsninger, som man finder inde i Region Hovedstaden. Det kan vi simpelthen ikke. Og jeg er meget bekymret for, om den forståelse, der er hos os, for også svagt fungerende, ressourcesvage menneskers forhold, og hvad der skal til for at støtte dem, vil den forståelse, vil den kunne finde, og vil den kunne slå igennem politisk i et samlet Øst-Danmark. Jeg tvivler, der er simpelthen for mange veluddannede, der er uvidende. Tak.